Hej og velkommen til min kanal. I dag gennemgår jeg mine indkøb i de første uge af november 2022. Og jeg vil begynde med denne her, The Last Great Adventure fra det engelske band Galahad. Det er en 2022 udgave, og jeg må tilstå, at jeg fik den præsenteret af Stephen Reed fra Skotland. Og efter at have lyttet til den et par gange, må jeg sige, at det er et flot album, og jeg vil anmelde det i en anden separat video. I forbindelse med mit besøg i Poughkeepsie, New York, mødte jeg bassisten fra Sonos Umbra, Louis Nasser, og jeg købte så her på Bandcamp deres seneste album fra 2020, der hedder A Sky Full of Ghosts, og det er altså fantastisk progressive rockmusik. Vitterlig positivt overrasket. Jeg havde hørt nogle enkelte numre fra dem, men det her, det er bare rigtig godt og god, solid progressive rockmusik med instrumentering, altså musik. Ja, det er bare godt. Skal vi ikke sige det sådan? Og hvis ikke nogen har hørt om Sonos Umbra før, så prøv at streame dem, hvis I kan finde dem nogle steder, men ellers kan man købe deres albums på Bandcamp. Et band, som jeg godt kan lide, er Flying Colors, og jeg har købt som den første deres livealbum, Live in Europe. Derefter købte jeg deres debutalbum, og det her det er så Second Nature, det er deres andet album, studiealbum fra 2014 med nogle fantastiske sange. Og det er jo, ja, når jeg siger supergruppe, så er det jo her med, som man kan se her, Steve Morse, Casey McPherson, Neil Morse, Mike Portnoy og Dave LaRue. Altså, fantastisk, flot, progressive rockmusik. Flying Colors, et af Mike Portnoy's og Neil Morse mange projekter. Så endelig kom den. Imperial Age New World. Det er eksilrussernes fjerde studiealbum, og det er endnu et fantastisk flot album med de to, altså mezzosopran og sopranen og en tenor, som synger i harmonier hele tiden, samtidig med at musikken er flot, kan jeg kun anbefale. Altså, hvis man kan lide deres album Atlantis, så vil man helt sikkert også synes, at det her er. Og det der album vil jeg selvfølgelig også anmelde, det er også her fra 2022. Imperial Age New World. Som Kansas-fan er man nødsaget til at få hele deres diskografi købt ind. Og jeg har købt så her Device Voice Drum, som er et dobbelt live-album fra 2003. Og her synes jeg, man kan høre, at Steve Walls stemme ikke er, hvad den har været. Og han forlader jo også bandet kort tid efter og bliver erstattet af Ronnie Platt. Men ellers er det jo et meget typisk livealbum fra Kansas med de kendte sange som Cheyenne Anthem, Dust in the Wind, Journey from Mary Brown, Song for America, The Wall osv. Men også en enkelte numre, som man ikke hører så tit live. Men jeg købte det, også fordi det var den helt store udgift på det, så derfor blev det købt til samlingen. Så købte jeg den som den sidste Pink Floyds album. Det er et konceptalbum fra 1975, der hedder Wish You Were Here, og jeg må tilstå, Pink Floyd er jo altid, eller har i hvert fald produceret meget flot musik. Og så den her skulle bare ind i samlingen og stille sig hen ved siden af Dark Side of the Moon og andre Pink Floyd albums. Så Pink Floyd, Wish You Were Here, var den sidste fra denne her uge. Tak fordi I ser med, og hvis I ikke allerede abonnerer på min kanal, så gør det ved at trykke på abonner-knappen dernede. Og hvis I vil vide, hvornår jeg uploader noget nyt, så kom og tryk på klokken dernede, og så vil jeg også gerne have jeres kommentarer til noget af den musik, jeg investerer i. Så tak for denne gang, og til vi ses igen.